Værsgo. Velkommen til jeres juleafslutning her fra kirken. Vi sidder her i en helt tom og helt stille kirke, som jo burde være fuld af larmende og glade og spændte børn godt på vej på juleferie. Sådan skulle det ikke være i år, så vi er rigtig glade for, at I ser med derhjemmefra i stedet for. I dag skal vi høre juleevangeliet, vi skal synge nogle julesalmer, og så skal vi høre en kort julefortælling. Det er Erik, der spiller musikken fra flyglet, og Jakob, der synger salmerne, og jeg hedder Julie og er præsten her i kirken. Og nu vil jeg starte med at læse juleevangeliet for jer. Juleevangeliet er historien om den allerførste juleaften for mange, mange år siden, hvor den lille Jesus blev født. Og det lyder sådan her. På den tid gav kejser Augustus ordre til, at der skulle holdes en folketælling i hele Romerriget. Det var den første folketælling, der blev holdt, mens Quirinio var guvernør i Syrien. Alle skulle rejse hjem for at blive registreret i den by, som deres familie kom fra. Det galt også Josef, der rejste fra byen Nazaret i Galilea til Bethlehem i Judæa. Josef rejste sammen med sin forlovede, der hed Maria. Hun var højgravid med sit første barn, og mens de var i Bethlehem, fødte hun sin søn. Hun lagde et tæppe om ham og lagde ham til at sove i en foderkrybbe i en stald, for der havde ikke været plads til dem nogen andre steder. I nærheden var der nogle hyrder, der overnattede på marken, mens de vogtede deres får. Pludselig blev de badet i et guddommeligt lysskær, og en af Guds engle stod foran dem på marken. De var lammet af frygt, men englen sagde, I skal ikke være bange, for jeg er kommet med en god nyhed. Den vil blive til stor glæde for folk. I dag har I fået en frelser. Det er Messias, jeres herre, og han er blevet født her i Bethlehem. I kan kende ham på, at han ligger i en foderkrybbe med et tæppe om sig. Og i det samme var der en hel hær af engle, som sang, vi hylder Gud i den højeste himmel. Han kommer ned med fred på jorden. Da englene havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen igen, sagde hyrderne til hinanden. Lad os tage ind til Bethlehem og se det, som Gud har fortalt os om. De skyndte sig afsted og fandt Maria og Josef og barnet, der lå i krybben. Da hyrderne så det, fortalte de, hvad de havde fået at vide om barnet. Og alle blev dybt forundret over det, de hørte. Maria lyttede omhyggeligt til alt, hvad der blev sagt. Og bagefter tænkte hun tit over, hvad det betød. Hyrderne tog tilbage til marken og sang og takkede Gud for alt det, de havde set og hørt. Det hele var sådan, som de havde fortalt, at det ville være. Amen.
Og så skal vi synge en julesalme, som jeg er helt sikker på, at I næsten alle sammen kender. Den hedder Et barn er født i Bethlehem. Og jeg håber, at I har lyst til at sidde og synge med derhjemme. Jeg fortæller jer en lille historie om julens træ og julens fire engle. Gud sendte engang fire engle ud for at forberede julen. Det var troens, håbets, kærlighedens og glædens engle. De fire engle fløj ned gennem stjernehimlen til de mørke skoves lande. Gud havde givet dem den opgave, at de skulle finde noget, der kunne være billedet på julens glade budskab. Og de havde hver deres område, hvor de lige var eksperter. Kærlighedens engel var for eksempel
ekspert i kærlighed, og den ville så gerne, at hele verden kunne pakkes ind i omsorg og kærlighed. Til at begynde med var de lidt i tvivl, og også lidt uenige om, hvordan de skulle forberede julen. Glædens engel syntes, det var en god idé at købe en masse gaver og dele dem ud til alle børn, så de blev glade. Troens engel ville danne et englekor, der kunne synge lovsange i himlen og over hele jorden om det barn, som hele festen skulle dreje sig om. Og håbets engel ville holde liv i fortællingen om det lille barn, der skulle bringe så meget håb og mod til verden ved at fortælle historien om ham igen og igen. De kunne ikke helt blive enige, de her engle, og mens de gik der i skoven, fik de pludselig en idé. De kiggede sig nemlig omkring og blev enige om, at et træ ville være den helt rigtige måde at markere julen. Men så blev de uenige igen. Kender I det? Nogle gange så kan man diskutere og skændes frem og tilbage i dagevis, inden man bliver enige. Så englene gik der og småskændtes lidt og fortalte hinanden om de planer, som de hver især havde om det træ, der skulle markere julen. Men hvilket træ skulle de dog vælge? Troens engel ville vælge et træ, der bar korsets hellige tegn på sine grene. Håbets engel ville vælge et træ, der aldrig visner og som skulle stå lige så grønt og levende gennem hele vinteren. Kærlighedens engel ville vælge et træ, der var så tæt, så det kærlighedsfuldt og omsorgsfuldt kunne brede sine grene ud til læg for skovens fugle. Og glædens engel ville velsigne et træ, så det kunne være til glæde for alle. Og mens de gik der og ikke kunne se skoven for bare træer, der kiggede de op og så et grantræ. Et stort og smukt grantræ, som selv der midt i vinteren var frodigt og grønt og sørme, om ikke det også bar kors på alle dets mange grene. Englene blev helt overstadige af glæde, da de så, hvor smukt det var, og så, hvordan træet bredte sine tætte grene ud, og omsorgsfuldt gav læ for alle skovens små fugle. Og nu vidste de, hvad de skulle gøre. De behøvede bare at kigge på hinanden en enkelt gang, og så gik de i gang. Troens engel gav lys på alle dens grene, så de skinnede som stjerner over Bethlehems mark i den hellige julenat. Håbets engel satte en stor, klar stjerne op i træets top, ligesom den store og smukke stjerne, den største af alle stjerner, som gik op over himlen den nat, da Jesus blev født. Glædens engel lagde mange dejlige gaver ved træets fod, som skulle skabe lykke hos alle børn og voksne, der skulle samles om træet og fejre julen. Og kærlighedens engel velsignede julens gran og gav den sydunderlige magt til at glæde menneskehjerter. Og sammen sang alle fire engle, der var blevet enige nu, om det lille barn, der skulle blive født i en stald midt ude i ingenting, og som skulle vokse op og give tro, håb og kærlighed til alle de mennesker, som mødte ham. Og grantræet, det blev en fast del af julen i alle hjem rundt omkring, hvor der fejres jul. Sådan fortælles der om grantræet, om juletræet, som langt de fleste mennesker elsker helt hele julen igennem. Og nu skal vi synge det næste julesalme. Den tror jeg også, at I alle sammen kender og forhåbentlig kan synge med på derhjemme. Den hedder Dejlig er den himmelblå. Thank you.
Og så mangler vi bare at sende alle jer på juleferie. I ønskes en rigtig god ferie, og ikke mindst en rigtig glædelig jul fra alle os her i kirken. Og nu skal vi høre til slut et stykke musik, som jeg også tror, I alle sammen kender. Thank you.